Velkommen seere. Vi sender her live fra, eller ikke live, fra Felix Baumgartners Spring 2012, hvor han forsøger at springe ud fra stratosfæren. Direkte fra KG. Direkte eller ikke. Først ser vi her, at han sendes op i en ballon. Vi formoder, at det er en heliumballon, hvilket densitet laver en luft. Det vil sige, at Han kan flyve op. ja, at den resulterende masse fra hele konstruktionen, dens masse er lettere end den luften forskyder, hvilket tillader den at Flyve op. have en oprettet kraft. Ja. Og han går op. Han går op. Opad. Men han har lidt problemer med, hvad var det varme til? Ja, det var varme i forpladen. Det er sgu lidt tændt for ham. Ja. Jeg tror, han fryser. Det er noget B. Opad. Hvad siger Felix? Felix, ja hej. Felix siger pip! Okay. Vi er snart op i stratosfæren. Okay, vi ser her, at han låget åbner beskyttet til side med en roterende kraft. Man kan se horisonten. Den er smuk. Han bevæger sig ud af kapslen med. Han er langsom som en skildpadde. Han er langsom. Han rejser sig op. Det er endnu en kraftpåvirkning her. Newtons første lov. Han er nervøs. Han skal til at foretage springet. Felix springer ud. Han springer ud. Han er blevet udsat for tyngdeacceleration og intet andet. Ingen luftmodstand, ikke noget. Kun tyngdeacceleration. Ingen luft i stratosfæren i hvert fald. Meget. Det er så Den er nærmest lige 0. For at sige det pænt. det er Newtons Han roterer, fordi at, der er ingen luftmodstand er. Hvis først han går i gang, kan han ikke stoppe. Der er simpelthen ingen modstand til at stoppe hans til at modvirke hans sving. ja, Det er et sving. hans roterende façon. Og ja, han er ret op, og faldskærm flyver ud. der er skærmen, hvilket aggregat, der yder en meget, meget stor luftmodstand, hvilket gør så, at der kommer en oprettet kraft fra modstanden, hvilket så giver en mindre en positiv acceleration, og så et brems nedad. Ja. Oh, Helikopter. det er fantastisk. Jeg tror, Progress var glad, han ser ud. Han er stolt. Er det hans mor eller kone? Jeg har ingen idé. Det kan sgu være lige meget, du. Jørgen Let er en god mand.